Halløj, og velkommen til endnu en gang Træner Små Træer. Lidt længere video den her gang, men den tog også næsten 4 timer at få lavet de her ompotninger med ukrudtsrens, så potterne og fjerne noget tråd for nogle af dem og finde nye potter. Og jeg får en masse sådan noget, jeg ved ikke om det hedder vorterod eller lever. Livervort hedder det i hvert fald på engelsk. Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk, men sådan nogle får jeg en masse af nede i potterne, og det, de hæmmer væksten af træet, fordi de simpelthen stikker rødder af hele vejen rundt. Det bliver helt hvidt ned i, og så nu renser jeg potterne, propper nogle nye jord ned sammen med nogle af dem, og så får de ellers bare, nogle af dem er så også kopieret af overfaldet, så er det for sent, men de ryger ud, og så bliver de erstattet af nogle nye finder rundt omkring alle vejen. Nogle af dem er temmelig store, dem jeg finder, så det hjælper lidt på, at man ikke behøver at vente på, at de vokser ud. Det er en pil, den skal nok lige krølles lidt, det plejer jo med pil. De har det dejligt nemt ved at blive krøllet, så de får bare en krøl, lidt tråd sådan noget krøl, og en ny pot, hvis de er ved at vokse ud af den, de er, den træningspot, de er i, så har vi heldigvis også en nummer større. Ja, så finder man nok på noget. Man kan jo finde, bruge alt som potter. Altså det, så længe de bare skal trænes, så skal det bare være en nummer større pot. Så. Og hvis man vil tykne stammen, skal de sådan set bare blive stående i jorden. Problemet med at lade dem stå i jorden, det er jo, at de får de her pælerødder. Men det kan man også forhindre. Kommer jeg til, der var de tre der var temmelig dødt. Det her, det er også meget dødt. Det ved jeg så ikke lige, hvorfor det her det er dødt, men det overlever ikke. Der var nok ikke rødder nok. Det her, det købte de. Og Emma, det er sådan nogle, det er ikke sukkertoppe, det er nogle andre, de dør simpelthen som fluer, jeg ved ikke hvad fanden der sker med dem, men de er ikke meget værd, vil jeg sige, de er ikke de penge værd, dem køber jeg aldrig med de her. Det kan godt være at købe nogle flere sukkertoppe, men det der, det køber jeg ikke mere. Så tilbage til positiv igen, det er en kastanje, og jeg får den heldigvis et par stykker af, de er så flot, når de får lys på. Ikke julelys, men deres blomster. Det er en almindelig ærhorn, der er lidt krølle i stammen. Så den skal lige have en ny pot, også lidt større. Så stiller jeg dem hen i et vandbad for ligesom at give dem en ordentlig omgang vand fra start af. Det hjælper jo, hvis man lidt. Så skal de selvfølgelig vandes, der bliver det her. Hver anden aften bliver de vandet alle sammen. Så prøver jeg rundt med vandslangen og bruser på med, for at vande dem alle sammen. Så. Hvis man gør det med vandslangen direkte, så skyller man jorden væk. Så det bliver med brug. Det er med bruser på. Så vander det bedre ligesom vandkanden. Så det bruger vi herhjemme. Og vandbadet over det. Super godt. Så skyller jeg rødderne, og det er, når der er nogle af dem, det er rent jord, der er rundt om rødderne, så vil jeg gerne have det væk, det jord der. Så er der nogle top, det er fantastisk, så godt det går, når man kan spore. Men i virkeligheden er det rinse and repeat, og så i gang. Der er dem er jeg ikke så heldig med, men jeg synes, der er rigtig meget, det dør meget tilbage. Så det irriterer mig lidt, at man ikke lige ved, hvad man kan beholde, og hvad man ikke kan. Fordi det dør sådan tilbage. Jeg ved ikke lige, hvad det er, men jeg har nogle stykker. Jeg har faktisk nogle temmelig tyk nogle af dem, men de er i en skov.
var den ikke alligevel. Det var meget heldigt. Jeg tager lige at bruge sådan en negleprøve. Lige at prøve i barken og se om den er grøn inde bagved. Det første jeg gør, det er at se om grenen, det er ikke nemt. Hvis den gør det, så er den jo tør udtørret og død det her. Men hvis jeg så ikke gør det, så tager jeg lige sådan en negletesten og lige se om den er grøn under barken. Så er der liv. Og ja, der er kommet nogle små. Det er en plant, jeg har plantet, der er død, og så er der så kommet nogle andre planter ned i, eller træer ned i. Det er... Jeg er ikke sikker på, hvordan det er. Nogle træer, der i hvert fald kommer ud af det. Jeg ved aldrig, hvad fuglene bringer. Så det er en overraskelse. For mig er det, hvad jeg ikke se, hvad de er, når de kun er små, to små blade, så har jeg ingen anelse om, hvad det er for noget. Syren er det, de hedder. De er meget fine. De gror så ukrudt nede i min have, så det har vi også en masse af. De skyder rødskyder og de skyder med frugt også. Altså. Så det er bare at ned. Lige før man kører igennem græslåmaskinen, så tæt er det snart dernede. Så... Det er bare på med krum hals. Så er det jo sådan set halvvejs, vil jeg sige. Det er... Ikke sådan, at man har over 200 små planter. Så er der meget ensformig arbejde i det. Og det er bare at tage på. Altså, det er bare på. Jeg har fint med halvdelen af dem, jeg har lavet, fordi jeg vil sige, der er meget af det der leverbrugets ting, det er. Så vil jeg hjemme det jord, der er der på. Og også få nogle af de der ukrudt der væk. Så måske en chance for at det kommer igen. Og det er ikke, at der med min lille bil, der er ved at blive overgået af det her. Det går over det her. Kalder jeg det nu. Nu må jeg bestemme, hvad det hedder det i dag. Det må I så rette mig i kommentarerne, hvis ikke det er det. Ja da, når jeg piller op, I kan se, at jorden forsvinder. Det er flimt, fordi at rødderne fra træet, det eller fra den der lever ukrudt der, den tager simpelthen jorden med, fordi de er så tæt, så... Nu skal den her, det var giraf, lagusteren, der lige skal klippes til. Jeg har en idé om, at der kan komme nogle flot puder ud der, laguster på et tidspunkt. Det skal bare have lov til at gro lidt, men ikke der, hvor jeg ikke vil have det. Så vil jeg bare klippe det væk. Så... Nu er den klar. Det er også en leguster, den her. Der er blevet kullet lidt. Den får også en ny pot, en større pot, så det kan bruge lidt mere. Forhåbentlig. Så der er igen noget af det der leverbrud, eller hvad det er for noget på. Det hæmmer simpelthen. At planten kan gro, så det væk med det, og så væk med jorden og ny på, så vi kan håbe, at den her, det er en, der var meget høj her. Sidste år var den meget høj. Nu klippede jeg 2/3 af den faktisk i højden, fordi jeg så den skudt på stammen, og så tænkte jeg, hvor er chancen for at klippe den lavere, så ligger her, så jeg har en, der er høj. Så er der ingen grund til at have flere, der er så høje, så der
godt, man lige klippe det lidt ned. Og se, nogle af dem, de er så små, så man knap kan se dem her på videoen. Det er jo bare om at bruge en pot nu, mens de stadig overlever det her. Det er simpelthen rinse and repeat, så jeg vil sige, det er ikke, der er ikke meget. Det er jo sådan set. Men jo mere man gør det, jo mere man lever, så man bliver bedre og hurtigere bliver man også stedet, så får man det overstået og hurtigere. Og så der kom et vildskud ved siden af. Jeg tror, det er en pil, der kom ved siden af. Og den her kastanje, den får så lige noget snor, så krøller ved den let, så kan den starte med det. Kastanjen får også en lille pot. Kan den få lov til at stå der og hygge sig. Og her der, det ligner noget hyld. Det har vi også en del af. Det har også problemer med diebag-hyld. Det er frygteligt nok. Så det er en af de her døde lortræer fra. Og hjemme de her, de er ikke noget med sukkertop derfra. De er fine nok, der er ikke været noget. Men de her, de var sgu ikke så gode. Her har vi endnu en birk, som får en pot. Det har den fortjent sig, så den vokser. Så over i vandbad. Næste levende billede. Det er i hvert fald en hyld, den her, som er kommet. Det er fuglene, der er kommet med den. Det takker vi der fuglene for. Man får det adspredt sig. Det er ikke til at binde. Det er sådan set bare at klippe og gro. Man klipper den, så prøver man at få den til at gro i den retning, man gerne vil have. Det er sådan set dumt, og så vil man gøre med hyl, for det kan ikke binde det. Grenene er skrøbelige, de knækker simpelthen. Så nogle af de, jeg har fat i, der er, at snoren vokser ind i, så de får en afklipning og lidt fred fra snoren. Og så får de ellers bare noget ny jord i, og nye potter. Og så er vi nummer 38, minus de døde, og dem jeg ikke har talt med og filmet. Og ja, der er to tilbage, tre tilbage nu. I den omgang. Og så har jeg så alle dem, der står udenfor, som jeg tager i morgen. Så dem filmer jeg nok ikke. Dem har jeg jo set, hvordan jeg gør med alle dem. Så det er der vist ingen grund til at taske mere eller andet på, når den her video snart varer. Hvad tænker jeg så? Jeg takker for dem, der stadig ser med, og så håber jeg, at selvom det har været gentagelse, så kan man jo se, at man skal bare prøve noget mere. Tak fordi I kiggede med, og hygge ejse.